Det er en rigtig juleand. Den er stegt i 6 timer. Det hedder langtidsstegning. Så bliver anden både saftig og sprød. Og det gør man sådan her. Man skal bruge en and på 4 kilo til 4 personer. Så skal man bruge til at stoppe anden med æbler og svisker. Æbler skal helst være Belte Boskop, en 2, 3, 4 stykker. Så skal man bruge svisker, enten kaliforniske udstenede, eller det er det allerbedste, det er svisker fra Sydfrankrig, fra Argent, som er verdens bedste. Så er vi klar til at tage fat på anden. Man starter med at udtage den fedtflomme, som sidder hernede ved grumpen. Og så fylder man æbler og svisker i anden. Og den skal endelig proppes godt. Man gør det for at bevare fuglen helt saftig. Kødet saftigt. Og når man så har proppet anden, så skal man have fat i nogle kødnåle. Så lukker man anden godt til med kødnålene. Sådan. Og så skal anden gnides godt med salt og med peber. På begge sider. Sådan. Og så er vi sådan set klar til at begynde stegningen. Vi tager brædepanden, lægger anden på risten, hælder en liter koldt vand ved. Sådan. Så er den klar til at komme i ovnen. Nu vi sætter farvepanden i ovnen. Og lukker. Vi har allerede brugt 4 timer. Og anden skal vendes. Så tager vi lige anden over på et ekstra fad, imens vi hælder fedtet fra brædepanden. Sådan. Og så vender vi anden, sådan at den kommer til denne gang at ligge med brystet opad, og så skal den tilbage i ovnen. Så sætter vi anden i ovnen igen og steger videre på 130 grader i 2 timer, hvis det er en and på over 4 kilo. Da den her kun er 3 kilo, vil jeg nok kun give den en times tid mere. Hvis man er i tvivl, kan man stikke et stegetermometer i den. Og hvis skindet ikke er helt sprødt, så kan man de sidste 5 minutter skrue op på 225 grader. Men kig godt efter, at der ikke sker noget, som ikke må ske. God fornøjelse med anden. Og glædelig jul.